helt vildt mange penge. 2 sekunder, jeg kommer lige om lidt. Okay. Nå, soldat, har du husket mit fyrtøj? Åh, for pokker der også, gammel hæks. Øjeblik. Dagfyr. Hej. Dag, ved du hvad? Der går lige et øjeblik, fordi jeg skal lige hente et fyrtøj hernede i træet til en gammel heks. Er der en gammel heks om nu også? Ja, ja, det, har jeg ikke fortalt det? Nej. Nej, jo, altså, der er en gammel heks, og der er hunde med øjne så store som tekopper, og jeg ved godt, det er usandsynligt det hele, altså, men den er god nok. Ved du hvad? Bliver du her? Fedt, hey, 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 tak. Tak for dem, jeg kommer lige om lidt. Øjeblik. Nå, gammel heks, så her er du dit fyrtøj, men sig mig, hvad skal du egentlig bruge det der fyrtøj til? Det kommer ikke dig ned. Og det tror jeg nu nok lige, det gør. Nej. Jo. Nej. Jo, altså, hvis du ikke fortæller mig det, så hugger jeg dit hoved af med min sabel. Nej! Jo, jeg gør! Nej! Dagfyr! Hej! Ved du hvad, situationen den udvikler sig lidt dramatisk herom. Så øjeblik, jeg kommer lige om lidt. Øjeblik. Nej! Jo! Nej! Så hugger jeg dit hoved af! Fuff! Ah! Dagfyr! Hvad så? Alt vel? Hugger du lige hendes hoved af? Hugger du hendes hoved af? Hvis hoved? Heksens hoved? Nej, hvad får du til at tro det? Bare fordi det ligger lige der. Nej! Er det hende? Nå. Gud, ja, det er det også. Ja, altså, det var fordi, hvad hedder det, altså, ja, det var mig. Ja. Synes du ikke, det er bare sådan lidt lidt smule voldsomt? Voldsomt? Ja. Altså, hun ville jo ikke sige, hvad hun skulle bruge fyrtøjet til, vel? Og så bliver man altså nødt til at skære igennem. Okay, ja. Men hvis man lige sådan bare et øjeblik tænker på alle de penge, hun har givet dig, og altså... Nå ja. Ja, det er måske ikke helt fair. Ved du hvad? Øjeblik. Jeg hjælper hende. Bliver du her? Hej, gammel heks. Ved du hvad, du skal da på... Nej! Jeg hader det der. Ja, jeg hader det også. Sådan. Jamen altså, jeg fikser det lige, og det er også bare fordi, jeg nogle gange går med hovedet under armen. Øjeblik! Jeg kigger ikke igen. Sådan, gammel heks. Her har du dit hoved. Jeg gør det ikke mere. Det ved jeg ikke, men... Kalle, jeg har set det ikke. Du kan have det. Ej, altså. Kommer jeg om bagvisset? Så sidder hun der, ikke, og så siger hun ingen grund til at hænge med hovedet, altså. Ej, men jeg elsker bare at hjælpe, og jeg kan hjælpe. Det er bare så dejligt for sådan en ung mand som mig. At hjælpe, hvor man skal. Ældre mennesker. Alt det der, ikke? Dagfyr! Nej. Hvad så? Nå, jeg må sgu også... Åh, det er mine penge. Jeg tror, jeg er... Nå, og hvad går du egentlig at lave her? Sådan? Jeg står faktisk... Nå, fedt nok! Der var sejt! Ja, det gad jeg også godt, da. Nå, men så har du... Det er også mine, ikke? Du har fået hat på, og... Fed jakke, og ved du hvad, jeg smutter ikke. Ved du hvad, tag lige dit svær der, inden du smutter. Er det mit? Ja. Nå. Ah, så er verden sgu da godt nok lille, var, når mit svær det ligger her. Og... Så ved du hvad? Ved du hvad, du skal have? Du skal have noget, fordi du har hjulpet mig. Du hjælper, og du hjælper, og du har hjulpet mig hele dagen, ikke? Så ved du hvad, du får en krammer. Så ses vi, ikke også? Det er godt. Hej, hej. Jeg bliver rig. Jeg bliver så. Ja, for nu vender vi så tilbage til historien om den lille pige med fyrtøjet. Den lille pige med svogt. Altså, er det fyrtøjet eller svogtstikkerne? Nu må I altså blive enige, synes jeg. Undskyld, det er vel ikke grov. Det er bare fordi, jeg synes, jeg har en hård dag. Altså, kender du det? Altså, nogle dage, så møder man op på arbejde, og det er bare sådan, at ingenting går rigtigt, altså. Eller skolen, eller legepladsen, eller... Nej, dit liv er perfekt. Undskyld, ja. Nej, det er bare fordi, jeg synes, det er distraherende med hoveder og hekser og æg og det hele, der kommer flyvende. Og så derfor tænker jeg, det er nu samler vi lige lidt fokus, ikke? Og så trækker vi ind i den gård dernede, og derhen, der lover jeg. Jeg lover, I får den sidste klimaktiske del af den lille pige med svovlstikkerne. Tak, yes, bare kom med.